Goddag og rigtig hjertelig velkommen til Højskole Eftermiddag her i Viborg Domkirke. Som I kan se, så er vi rykket over i kirken, op på pulpituret til orglet. Og det er vi, fordi at vi i dag har besøg af domorganist Morten Ladehof, som vil fortælle om orglet og spille nogle eksempler for os. Så vi vil gerne byde rigtig hjertelig velkommen til dig, Morten. Velkommen her til Viborg Domkirke. Mit navn det er Morten Ladehof, og jeg er domorganist. Og jeg vil i dag gerne fortælle lidt om det store orgel, I kan se hernede bag ved mig. Hvis man starter sådan lidt med historien bag orglet i Viborg Domkirke, så er det svært at vide præcis, hvornår det hele det starter. Men formentlig har der været et orgel til stede i domkirken fra 1200-tallet. Den første gang, der er noget decideret dokumentation, der viser, at der har været et orgel, det er fra 1500-tallet, hvor der er bevaret sådan en inskription fra det pågældende orgel. Orglet sådan generelt set i kirken har jo haft forskellige funktioner igennem tidens løb. Før reformationen, der var det jo nok primært et instrument, der blev brugt til at ledsage processionerne, de lange optog ind og ud af kirken. Fordi der var det jo munkene, der varetog den liturgiske sang. Så begyndte orglet også at få en vekselfunktion, kan man sige, altså hvor der skiftevis var munkesang og så orgelspil, simpelthen for at aflaste den her sang af de lange salmer og de lange liturgiske led. Men det var først efter reformationen, at menigheden for alvor begyndte at synge med, og derfor også havde brug for et instrument til at og hjælpe dem på vej, kan man sige. Og der fungerer orglet jo fantastisk til store kirkerum med deres lidt komplicerede akustiske forhold. Orglyden har sådan en helt særlig evne til at bære igennem og til at nå ud i alle afkroge af rummet. Så derfor er det jo nok overlevet helt frem til vores tid, hvor det stadigvæk fungerer som kirkens primære instrument og er fantastisk velegnet til at akkompagnere den fælles menighedssang. Der findes et fotografi fra Viborg Domkirke, fra det man kalder barokkirken, altså den kirke, der stod før den nuværende bygning. Og I kan se det her på skærmen. En kirke, der så helt anderledes ud end den nuværende. Den lå det samme sted. Orglet var også placeret det samme sted, altså vestenden af kirken. Men bortset fra det, så er der ikke så mange ligheder. Man kan se den syvarmede lysestage, som vi kender så godt, den er der faktisk også på det tidspunkt. Men det her orgel, det blev jo så taget ud af funktion, da hele kirkebygningen den også blev taget ud af funktion der i slutningen af 1800-tallet, fordi den jo simpelthen var konstrueret for dårligt, kan man sige, og der var ikke så mange midler dengang den blev bygget, så det satte også sit præg på kvaliteten af byggeriet. Så derfor var man nødt til at rive den ned der i slutningen af 1800-tallet og opbygge den nuværende romanske kirke. Og så skulle man selvfølgelig også have et orgel. Og det orgel var nogle år undervejs, fordi man skulle først lige finde ud af, hvordan det skulle se ud, og selvfølgelig også, hvem der skulle bygge det. Og valget det stod sådan lidt mellem to orgelbyggere, det var Markussen, og så var det en, der hedder Daniel Køhne, som også var sådan en meget højt estimeret orgelbygger på det tidspunkt. Og der er faktisk bevaret noget fra det romantiske orgel her i domkirken. Og det synes jeg, vi skal gå op og kigge på. De er placeret heroppe på et nordre triforiegang. Så følg med, så tager vi det op, og så fortæller jeg lidt videre om det.
Så er vi så kommet op her på den nordre triforiegang, hvor man kan se resterne fra de gamle Daniel Køhne-ovl. Det er spillebord, vi ser her. Vi kan se, der er tre tangentrækker, og der er registerudtræk her. Der mangler et par stykker. Der er nogen, der har været lidt langfingret måske. Og så ser vi også en lille del af en vindlade, altså den konstruktion, hvor piberne de står på her, og hvor der blæses luft op i piberne. Og så har vi også herover har vi en lille smule pibemateriale liggende, som jeg også antager stammer fra Køhne-ovlet. Vi kan se herover ovenover spillebordet, der står, hvornår de byggede. Daniel Køhne, 1876, og står der Markussen og søn, 1938, og det er fordi, de har restaureret ovlet i 1938. Men det her ovl, det led en lidt krank skæbne derfra i 1960'erne, fordi at det blev simpelthen kasseret, det blev smidt ned fra ovlpulpituret. Der er et billede, hvor man kan se, hvordan indmaden den simpelthen ligger spredt ud på gulvet i hovedskibet af kirken. Og det var jo sådan en lidt hårdhændet måde at behandle sådan et fint gammelt instrument på. Men man mente altså på det tidspunkt, at det ligesom var udtænkt, det her instrument. Det har sikkert også været i sådan en mekanisk dårlig forfatning. Men det er lidt beklageligt, at man ikke har genbrugt noget af pibematerialet. For det er jo sådan med det almindelige skik, at når man bygger et nyt ovl, så genbruger man så meget pibemateriale som muligt fra det daværende ovl. Og det er ikke bare for af økonomiske eller sådan, hvad skal man sige, patetiske årsager. Det er simpelthen fordi, at ligesom vi kender det fra en violin, ikke, så bliver klangen også ædlet igennem mange århundreders brug. For det meste i hvert fald. Så der har helt sikkert været nogle piber, der har haft en helt unik kvalitet. Og det er jo lidt, ja, faktisk meget beklageligt, at det blev kasseret på den måde. Men tidens ideal var altså til noget andet. Og man blev jo, efter en del stridigheder, så blev man jo så enige om at bygge det nye, nuværende Markussen-ovl. Og der er nogle ting, der er anderledes, hvis man sammenligner det her Køhne-ovl med Markussen-ovl. Der er selvfølgelig først og fremmest det klanglige, at det har lyttet helt anderledes. Men så er der jo også det med, at organisten han spiller med fronten vendt ud mod kirken, ud i kirkerummet, hvor vi i dag sidder med ryggen mod kirkerummet. Og en anden forskel er jo også, at hvis man ser et billede af facaden på det gamle Køhne-ovl, så kan man se, hvordan at den er splittet og den delt op i to, sådan at det store vindue i vestgavlen det bliver blottet, sådan at der kan komme et lysindfald. Og det her billede det er jo så taget før, at Skovgaard han, lavede sin fine glasmosaik, som er der i dag. Men den bliver altså fuldstændig dækket af det nuværende ovl, fordi at der ikke var plads til, at man lavede det på den måde, som man gjorde med Køhne-ovlet. Men også fordi, at der var nogle idealer om, hvordan et ovl skulle bygges, og hvordan facaden skulle se ud på det her tidspunkt i 60'erne, som umuliggjorde, at det her, den her Skovgaard-mosaik den blev bevaret synlig. Så er vi kommet tilbage her til ovlet. Det nuværende ovl fra 1966, Markussen-ovlet, som står her på pulpituret vestenden af kirken. Det er et ovl, som er meget tidstypisk, som jeg har nævnt før, og det er det, man kalder ovlbevægelsesovl. Ovlbevægelsen, det var sådan en bevægelse, der var meget moderne i kirkemusikerkredse på det her tidspunkt i Danmark, som sådan lidt firkantet sagt gik ud på at dyrke nogle idealer, ovlbyggermæssige idealer fra baroktiden og renaissancetiden. Blandt andet så var det sådan lidt et dogme, at instrumentet skulle være mekanisk. Altså der skulle simpelthen være en direkte mekanisk forbindelse fra tangenten og så op til ventilerne, der så aktiverer piberne op i ovlet. Og så var der også nogle ting i forhold til arkitektur og sådan noget, hvor ovlbevægelsen der ligesom gik hånd i hånd med funktionalismen. Og det kan man også se i de her facader, der er repræsenteret på ovlbevægelsesovler, som tit er præget af enkelhed og geometrisk stringens. Og det gælder jo også domkirkeovlet her,
som jo er, hvor facaden er, er tegnet op af nogle firkanter, der har nogle interne relationer, nogle proportioner. Så der har siddet en arkitekt og regnet godt og grundigt på det, det er helt sikkert. Men det giver også en enkelhed og en skønhed, og også lidt en anonymitet, kan man sige. Det er jo ikke sådan et orgel, hvor det som er det første, man ser, synes jeg, når man træder ind i kirken. Og det kan jo faktisk være en kvalitet, at det ikke tager for meget fokus fra nogle andre ting, måske. Men orgelbevægelsesorgler, de er jo også sådan i folkemunde, lidt nedladende, kalder man dem også for skrigeorgler. Og det er fordi, at de ofte har mange af de høje stemmer. Og det gælder også det her orgel i Domkirken, men det er ikke fordi, jeg vil tale det ned, fordi jeg synes faktisk, det fungerer ganske glimrende i et stort rum, som Domkirken ser. Der bliver de meget høje lyse stemmer. Når man kommer ned i rummet og hører på det, så bløder det helt op og smelter sammen, og det er ikke sådan, der er noget, der stikker ud, synes jeg. Tværtimod synes jeg, det er rart at have sådan et instrument her at arbejde ved, fordi der er så mange muligheder for at blande klangene og skabe nye, interessante kombinationer af de forskellige register. Og det er noget, jeg sætter meget pris på. Det er sjovt. Ja, nu vil jeg lige vise jer lidt mere om, hvordan sådan et orgel fungerer her omkring spillebordet, noget omkring registerudtræk og tangenter og så videre. Og så vil jeg lige give jer en videorundtur om bagved ved orglet, og måske også op på nogle af de andre etager i orglet. Her foran mig, der kan I se de fire manualer, altså de fire tangentrækker, som Domkirkens orgel har. Og det er hvert manual, hver tangentrække er ligesom forbundet til en orgelkasse et sted i orglet. Det vil sige, at der er fire forskellige orgelkasser, eller værker, som man også kalder det på orgelsprog. Og udover de fire manualer her, så er der jo også en række pedaltangenter, som organister spiller på. Og det er simpelthen, hvis I kigger godt efter, så kan I se, at det nogenlunde følger almindelige tangenter. Altså vi har de hvide tangenter, og så de sorte tangenter indimellem. Det er på samme måde hernede på pedalerne. De er jo bare større, sådan at der er plads til, at foden kan træde dem ned en af gangen. Men ellers så er det svaret simpelthen til at spille på et almindeligt klaver bare med fødderne i stedet for. Så der er faktisk fem værker på det her orgel. Der er det øverste værk her, som hedder svilleværket, så er der brystværket, så er der hovedværket, så er der rygpositivet, og så er der pedalværket hernede. Og for hver af de her værker, så hører der nogle stemmer til, altså nogle registre, nogle bestemte fløjter, man så kan trække ud i. For eksempel dem, der sidder herovre ned langs den her side, det er alle stemmer, der hører til pedalet. Så hvis jeg trækker nogle stykker af dem ud, så skulle der gerne komme lyd, når jeg spiller på pedalet. Og ved siden af her har vi hovedværket, hvor jeg også kan trække nogle stemmer ud. Og hovedværket, det hører til her på andet manual. Og så kan jeg spille på det. Så går jeg over på højre side. Så har vi det her værk, som hedder svilleværket. Det var altså det øverste manual. Og der kan jeg også trække nogle registre ud. Og så spille herop. Så kan jeg gå over igen på højre side her og finde rygpositivet. Og rygpositivet, det var det første manual hernede. Og så det sidste værk. Brystværket har ikke så mange stemmer. De sidder herovre. Og det spiller jeg på tredje manual. De her værker, de har til både en placering på de forskellige manualer her, og de har også nogle register, der hører til de her registerudtræk, og så har de selvfølgelig også en fysisk placering der, hvor lydene kommer fra, der hvor deres respektive piber står. Og der har vi, hvis man kan se det her, nu drejer jeg lige, vender hovedet op mod orglet. Så de fleste af de piber, I kan se lige heroppe foran mig, de hører til hovedværket. Det var dem, jeg spillede på det andet manual her. Så snart jeg spiller nogle registre fra hovedværket her, så kommer der en klang heroppe fra.
Og så har vi lige ned under hovedværket, lige op over mit hoved, der sidder så brystværket, som er sådan en lille kasse, hvor der er nogle fløjtestemmer inde i. Så der kommer lyden altså ud, når jeg spiller på tredje manuel. Så hvis jeg drejer mig rundt 180 grader, så har vi rygpositivet her omme bagved, også med en masse fløjtestemmer inde i. Så når jeg spiller på det første manual, så er det dem, man kan høre. Og så har vi svælleværket, det øverste manual. Det sidder helt op på det, man kunne kalde for tredje etage i orglet. Hvis det her, hvor jeg står nu, det er stuen, så må det være anden sal. Det er helt øverst op der om bagved. Der er en kasse, man ikke kan se hernede fra, som er gemt om bagved de øverste piber her. Og så har vi selvfølgelig pedalstemmerne. Og de er primært placeret ude på hver side af orglet, det man kalder pedaltårne. Til venstre her, helt yderst til venstre, der sidder faktisk orglets allerstørste pibe, som er en 16-fods principal. Den er cirka 5 meter høj. Det er sådan en meget dyb tone i pedalen. Og inde bagved der sidder også andre toner, som bliver spillet af pedalregisterne alene. Og det er fuldstændig symmetrisk opbygget, så der er også et tilsvarende pedaltårn her på den højre side. Så er der jo en masse mekanik i sådan et orgel. Der er ovenover spillebordet her, der er nogle knapper, som er en slags, hvad skal man sige, meget enkel computer, som simpelthen betyder, eller har den funktion, at man kan vælge sin kombination af registre, mens man spiller, eller før man spiller, og så kan man kode det ind på de her forskellige bogstav- og talkombinationer, og så får de simpelthen deres eget sted. Præcis den her klangsammensætning er lavet, den kan så få sin egen placering. Og så, mens man spiller, så er det så smart, at når man har hænderne fuldt optaget af tangenter, så er der en pedal, hvor man så kan steppe, altså man kan trykke sig frem i sine registreringer. Det er den pedal, I kan se der med en lille pil. Så det gør pludselig, at man kan skifte lyd undervejs, mens man spiller. Hvis vi går herom bag ved orglet, bag ved de her klaviaturer, så kommer vi ind i et lille rum, hvor der også er en masse mekanik. Her ser vi bagsiden af manualerne, hvor I kan se, det er faktisk tangenterne, der man kan se noget af, og så er de så forbundet med nogle fjedre og nogle trælister, der hedder abstrakte, dem kan I se ned i bunden. Så når man trykker en tangent ned ind på klaviaturet, så hiver det i en af de her abstrakter, og det den bevægelse, den bliver så videreført herover og op i orglet og forplanter sig. Alt efter hvilket manual man, hvilken pibe der skal aktiveres og hvorhenne og så videre. Et meget kompliceret og sindrigt system. Hvis vi så går tilbage her, så kan vi lige gå en tur om bagved. Altså I får en fornemmelse af, er orglets omfang og størrelse. Som sagt, så er vi nu bag ved det højre pedaltårn, vi kan se her. Og vi står så på stueetagen, og så er der en trappe op her til orglets første sal, som er heroppe. Og den her tur tager også organister en gang imellem, når vi skal stemme orglet. Så skal vi længere op her for at få adgang til de andre piber, så vi kan stemme på dem. Herinde der ser vi også en masse pibematerialer. I kan også se nogle af de her trælister, jeg snakkede om før, som stammer helt ned fra bunden af orglet og føres videre op igennem, så der er forbindelse. Her på den anden side, der har vi Skovgaard-mosaikken, som jo er blevet skjult af orglet her. Hvis vi så fortsætter op, øverst op i orglet på anden sal, så kommer vi op til bagsiden af spilleværket. Og så kan man se her, hvorfor det hedder et spilleværk. Der er en masse piber herinde. Og så kan I se de her lange træplader. Det er dem, man kalder for sveller. De står åbne, som der er nu. Måske kan man fornemme kirkerummet ud igennem pladerne her.
Det vil sige, at når de er åbne her, så kommer lyden her fra svælleværkets piber, den kommer jo også igennem og ud i kirken. Men så er der jo en pedal nede ved orglet, hvor man kan, altså nede ved spillebordet, hvor man så kan lukke for de her sveller, sådan at lyden den bliver inde i det her rum, og derfor ikke høres så tydeligt ud i kirkerummet. På den måde så kan man jo skrue op og ned for lyden på svælleværket. Det var sådan et lille kig ind i orglet, op i orglet. Nu vil jeg gå tilbage. Som I jo nok allerede har bemærket på den her lille rundtur, så består sådan et orgel af en frygtelig masse piber. Både dem, vi kan se synligt i facaden, men også dem, vi kan se bag kulissen. Og en stor del af de piber, det er denne type, som man kalder for en principal. Lyden den bliver frembragt stort set på samme måde som en blokfløjte. Man puster i den ene ende, og så er der sådan en spalte her, hvor lyden den bliver spaltet, og luften bliver spaltet, og så sætter den så det her pibelæme i svingninger og frembringer en bestemt tone. På den her måde. Så har orgelbyggerne forskellige tricks til at lave variationer af den her klang ved at placere noget, det man kalder skæg her omkring labet, altså nogle små metalplader. Og man kan også for eksempel sætte et låg på den her ende, og man kan sætte et låg på med et rør i osv. osv. Men grundtypen det er altså den her, som hedder en principal. Så har vi en anden måde at frembringe lyd på et orgel, og det er ved hjælp af den her stemmetype, som hedder en tungestemme. Og hvis I kigger nærmere på den her, så kan man måske godt se, at der sidder sådan en metaltunge her, fjedrende metaltunge. Og den her stemme fungerer på den måde, at der bliver pustet luft ind hernede, og den luft gør så, at metaltungen bliver sat i svingninger, og på den måde forplanter sig op igennem her og frembringer en lyd. Det svarer til den måde, man laver lyd på en saxofon eller en klarinet, hvor vi har det her rørblad, der også bliver sat i svingninger, når der bliver presset luft igennem. Lad mig prøve at spille på den. Det minder måske en anelse om lyden af et andekald. Nogle jæger vil nok kunne genkende den her klang. Men altså, når den bliver placeret i orglet på sin rette plads og i samklang med de øvrige stemmer, så har den sin berettigelse. Noget af det mest fascinerende ved at spille orgel, synes jeg i hvert fald, det er den her enorme kraft, der kan være i lyden på et orgel. Og specielt når man sidder i en stor kirke som her med et rigtig stort orgel også, så kan man godt blive sådan helt blæst bagover, når man sidder og spiller den kraftfulde musik. Og det her orgel, det har jo 64 klingende registre. Det vil sige, at i princippet, bare ved at trykke en tangent ned på orglet, så kan der være 64 fløjtestemmer og rørstemmer, der spiller på én gang. Og det er bare ved at trykke en tangent ned. Og ofte så har du jo en akkord, altså hvor du spiller med flere fingre i både venstre hånd og højre hånd, og også med fødderne. Og hvis man så lægger det hele sammen, så har jeg regnet mig frem til, at det måske er op mod 500 klingende piber på én gang, når du tager en akkord, en stor akkord på det, man kalder for tutti, altså hvor alle stemmer er trukket ud i orglet. Lad os prøve at høre, hvordan det lyder. Kraftig og meget svagt, og det kan faktisk også lave en forbindelse fra det svage til det kraftige og fra det kraftige til det svage. Fra svagt til kraftigt, det man kalder for crescendo, det kan man jo så lave ved at til dels ved at bruge den her svællepedal, hvor man så starter med at have svællerne op i svælleværket lukket,
og så gradvist trykker man ned på den her pedal, og så åbner de sig lige så stille. Og det kan så høres med crescendo. Det kan man så kombinere med en gradvis forøgelse af antal registre. Man kan jo simpelthen i det her computersystem, kan man kode ind, hvilke registre, der skal poppe ud efterhånden undervejs. Og jo flere gange du så trykker på den her step-pedal, som det hedder, jo flere registre kommer der så efterhånden, og så bliver lyden kraftigere og kraftigere. Klassisk orgeltrick, kan man vel kalde det, som har bestået så længe som orglet har flere klaviaturer, er det, man kalder for terrassedynamik. Og det hedder det netop, fordi at det er en slags terrasse, altså forskellige niveauer på de her klaviaturer. Og det går ud på, at man på en af klaviaturerne kan have en lidt kraftig registrering, og så kan man have en svagere registrering på et andet klaviatur. Og så kan man skifte mellem de her to, og på den måde opnå en slags ekovirkning, hvor vi har et udsagnsbillede først på det kraftige, og så bliver det så gentaget som en slags ekko bagefter på det andet manual. Det mest almindelige, når man ledsager salmesang på orgel, det er, at man har melodien i det høje leje, altså i det, der hedder sopranleje. Men der er faktisk også mulighed for at placere melodien andre steder, for eksempel i tenorleje eller som end i basleje. Det vil jeg lige give et par eksempler på her, hvor jeg starter med at spille den traditionelle version, hvor melodien er i sopranleje, og så spiller jeg en, hvor vi kan høre melodien i basleje, spillet af pedalerne. Og så til sidst en version, hvor melodien har gemt sig i tenorlejet, stadigvæk spillet i pedalet, men med nogle stemmer, nogle registre, som så
klinger så højt, at det ikke længere er basstemmer, men at de placerer sig i tenorlejet. Til gengæld så spiller jeg så basstemme med venstre hånd, og så det, man kunne kalde for sopranstemme med højre hånd. Så der kommer lige tre eksempler på det. Udover at være et orgel fra orgelbevægelsens storhedstid, så er det her orgel også lidt mere nyskabende, kan man sige, fordi at det er, hvad man kunne kalde for et universalt orgel. Altså det er et orgel, der har et svælleværk. De er sådan helt benhårde, hardcore orgelbevægelsesorgler, de har ikke noget svælleværk, fordi svælleværket det er faktisk noget, der hører til i romantikken. De gamle orgler fra renaissancen og baroktiden, de havde ikke de her svælleværker. Men det har det her orgel. Og det betyder så også, at at der faktisk er mulighed for at realisere orgellitteratur, repertoire fra stort set hele orgelmusikkens historie. Og det kan jeg lige give et par eksempler på. Starte med at spille noget renaissancemusik. Thank you.
Jeg har faktisk læst mig til, at det var, at det var vigtigt for den daværende domorganist Richard Sellens, som jo var manden bag det her orgel, kan man sige, i hvert fald tankerne bag orglet. Det var vigtigt for ham, at det fik nogle registre, så man kunne realisere den nyere musik fra det 20. århundrede, og især den franske komponist Olivier Messiaen, som har skrevet noget af det sådan væsentligste orgelmusik i det 20. århundrede. Han havde en forkærlighed for at bruge nogle stemmer, der hedder terzstemmer, som giver sådan en høj, lidt skæv, mystisk klang, kan man sige. Så det er det fine ved det her orgel, at man faktisk kan realisere al Messiaens musik. Men også i det hele taget musik fra det 20. århundrede, fordi at der er så mange forskellige stemmer, så er der også mange forskellige kombinationsmuligheder, og der er mulighed for at eksperimentere med klangene og sammensætte nogle ukonventionelle klange. Det vil jeg prøve at give et eksempel på her. Jeg vil slutte med at spille en toccata, den doriske toccata af Johann Sebastian Bach.